Hej venner, så er jeg kommet på arbejdet, og igen, der er kommet nye regler om, jeg må godt filme herovre, men det er uden personal. Nå venner, jeg blev lige afbrudt, men jeg må godt filme, men det skal være uden personale. Men igen, det sagde jeg også til jer for noget tid siden, at der vil nok blive lidt problemer med det. Men jeg gør, som jeg altid gør, sletter lyden på det her optagelse, så de andre beboere ikke kommer med. Og sætter musik ind over. Men i dag er det tirsdag, og vi er i februar måned. Så ja, men jeg skal slibe lidt hylder, og her om ikke så længe skal vi flytte fra vores værksted ned på et andet sted, ned på landbrug, ned i der, hvor jeg faktisk lavede julepynt. Sjovt nok, der hvor jeg dækker op til jul. Det er der, vi skal flytte ind. Så smeden på den ene side og sneer på den anden, fordi det her, hvor jeg nu, det skrives ned. Så ja, det er jo det projekt, hvor jeg siger, at der bliver meget travlt i, hvad kan man sige, i den her februar måned. Det er derfor, I får sådan et halvt video og sådan hen ad gangen. Jeg aner heller ikke lige, hvor meget jeg får filmet til jer af videoer i februar måned, men jeg håber lidt, at i dag har jeg ligesom ringet og snakket med min leder. Jeg håber lidt, hun er samarbejdsvillig om noget, men igen, jeg skal nok opdatere jer, når jeg ved noget mere om projektet. Skal vi ikke bare komme i gang? Vi ses igen, kommer igen. Vi går simpelthen herfra. Du er flyvebog? Ja, hoppespil.
ikke sådan. Så det gør lidt ondt på mig, når jeg skal gå, fordi jeg ved, hun er så glad for mig. Når jeg kommer til... Det er godt, du. Det er godt, du. Ja, hvad siger du så bare? Godt her, tøffelhelt. Yeah. Du er da simpelthen ballade med. Batman eller mig? Ja, begge to faktisk. Gider du lige luk? Ja. Det er mere dig, der skal lukke, for du er ikke på arbejde. Hvorfor skal du så bogstaveligt talt tale, når du ikke siger noget fornuftigt? Jeg er altid noget fornuftigt. Undskyld, hvad siger du? Jeg siger altid noget fornuftigt. Nej. Med at skabe dig åndssvagt, herr Tøffelhelt. Jeg skaber mig ikke åndssvagt. Jo, du gør. Hvad gjorde du så lige før, da jeg tog et billede? Hvor jeg på min buffer? Drop det. Hvad var det, du gjorde sådan her? Eller kan du gøre det bedre? Ja, jeg må lige lære noget mere mesteren. Det. Så prøver vi lige igen. Godmorgen, venner. I dag er det torsdag, og klokken er 9.04, og jeg skal på arbejde. I har set lidt, hvor jeg var i gang med nogle hylder, og i går snakkede jeg med kæresten i går, da det var Valentinsdag. Jeg aner ikke, om jeg kommer til at filme noget på landbrug. Ligesom jeg heller ikke gjorde det, da jeg var der i tirsdags. I filmede jeg var der, men uden at sige noget. Fordi lige pt. Er der ikke så mange opgaver. Der hvor sneg og hvor jeg er, skændet at være på landbrug. Og i går var jeg lige inde og se lokalet, hvor vi skal være. Men jeg tænker, jeg snart, I må egentlig ikke være der. Men jeg filmer det først, når det er, vi kommer derind. Så skal jeg nok lige vise jer, hvordan det bliver og sådan noget. Men ja, jeg vil også med sammen. Pak jer ned, pak min ting og kom ud af døren. Jeg tænker lige, I skal se noget sødt. Jeg havde en fra mine kontaktpersoner, eller en af mine team, hun tegnede og mailede den her i går. Som jeg tænker er noget af projektet på værelset, som jeg har snakket om før. I dag har mig og min leder lige kigget på det. Men det er ikke min leder eller mig, der tager stilling til det. Jeg ønsker det, min leder hører på mig, hvad jeg siger og går videre med det. Men nu må vi se, om jeg har et svar i dag eller i morgen, om jeg må eller ej. Men ja. Og så havde jeg en anden, hun var så sød at tegne denne her. Mail den til mig. Og så har vi den sidste her. Den synes jeg er meget cute. Med sådan lidt kreativ indgjørning. Så ja. Men hvad blev klokken? Fuck, den blev 9.08, og jeg må hellere komme afsted. Og velkommen til endnu en dag. Jeg ved godt, at det er mest af fredag og lørdag, jeg filmer. I dag er det lørdag, og det er den 17. februar. Jeg tænker lige, at jeg ringer til kæresten i dag, fordi vi har månedsdag. Og lige tjekker op på ham, og hvordan og hvorledes. Og lige høre, hvad hans plan for dagen er. Og så tænker jeg senere, at vi skal ind og have noget tøj.
Og jeg tænker faktisk også, at vi skal lægge noget makeup og i nogle smykker og noget og gøre os rigtig pæne. Han kommer ikke herned, men jeg tænker at filme lidt med ham i dag og snakke lidt med ham i dag. Så derfor tænker jeg, at jeg ser lidt godt ud, selvom han altid synes, at jeg ser godt ud. Så ja. Nu har jeg skrevet til ham, og han har læst det, så, og han aner ikke, at jeg filmer i dag, så det bliver rigtig godt. Og han skrev det kæmpe godt, så det bliver spændende det her. Godmorgen, skat. Godmorgen, skat. Tillykke. Jeg vil tage min måde. Tak. Er det ikke ved at være nu et halvt år, vi har været sammen? Jeg ved det virkelig ikke. Jeg sad og tænkte på det samme i dag, at jeg ved ikke det. Altså for mig vil jeg have det fjerde måned. Eller tredje. Det ved jeg, det er det ikke. Lad os se. Det kan jeg se på face. Kan du huske, hvornår vi blev kærester? Jeg ved i hvert fald lidt den 17. Men hvilken måned, det kan jeg ikke huske. Jeg har også godt nok været inde og kigge på min Facebook. Der står det ikke. Ikke lige. Jo, 17. september 23. Tænker jeg at lave mig en kop te. Og nu hvor det er anledning af kærlighed, så tænkte jeg at tage denne. Med love. Jeg har lige hoppet ind og andet tøj, og nu må vi se. Jeg ved ikke lige, hvad det var for noget, min kæreste han snakkede om. Men han snakker om et eller andet, så nu må vi se. Men jeg hoppede i hvert fald lige ind og andet tøj, tænkte jeg nu i dag, hvor det er den 17. februar. Og jeg har lige sådan, og jeg er stadig i gang med at se Malene, Louise Malene Hansens valentinsdag. Imens jeg i anledning igen drikker love te, nu hvor min kæreste og mig. Vi har åbenbart ikke sagt sandheden. Sagt på den måde, at vi troede kun, vi har været sammen i 3 måneder, men vi har faktisk været sammen i 6 måneder. I fucking 6 måneder har han holdt mig ud. Jeg er sådan helt bløffet. Sådan helt, what the fuck, what the helvede. Så ja, men det har han egentlig gjort. Og det tænker jeg også inde på TikTok, der har jeg sagt, at det er 3 måneders dag egentlig. Så har det ikke været 3 måneders dag, så det er faktisk været længere. Det synes jeg er overraskende. Når vi har kendt hinanden så længe. Men der kan man jo bare se, når tiden smutter afsted. Jeg tænker, nu vil jeg lige gå ind og lægge dem her. Og lave lidt selvforkælelse. Og tage og lægge dem her. Men jeg tænker lige først og fremmest, skal jeg rense mit ansigt. Og jeg ved, jeg lagde en vatrondel her. Men hvor?
der, der. Og lager. Og jeg lagde et hårlægstik her. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg renser mit ansigt og vil gøre lidt mig pæn i dag. Fordi jeg tænker, senere vil jeg også snakke med kæresten igen i dag. Så ja. Og så senere skal jeg på udgang. Det er trods alt lørdag, men hvorfor cykle i det her skønne vejr? Så hvorfor ikke gå i dag derop? Altså, meningen er, at jeg skulle cykle, men indtil videre er det godt vejr. Men så kan jeg gå i mit eget lille tempo og høre romantisk sang og høre musik. Så det er planen, men nu vil jeg i hvert fald lige rense mit ansigt og så lige se noget mere YouTube. Ja, så tænker jeg faktisk, hvad fanden var mine hænder åbenbart glatte, og så... Nå. De var meget... Det er nok efter, jeg spilte kaffe. Fedt. Nå, men jeg købte det her ind normalt, og det gjorde jeg i månedens indkøb sammen med nogle andre ting fra normalen, men det kan I se i månedens indkøb, som kommer op her om ikke så længe. Så det tænker jeg puster op og pakker ud. Og imens jeg laver selvforkælelse, så tænkte jeg lige det. Nu kunne jeg lave mit tage mig dejligt varmt fodbold. Det er sgu hårdt, venner. Men jeg er nået så langt, og nu skal jeg puste bunden op. Ja, jeg tænker lige at vise jer resultatet, når jeg er færdig. Jeg skal nok putte noget mere luft i, men ja. Så blev det pushet op. Jeg ved ikke, om jeg skal vende det sådan eller sådan, men ja. Det blev i hvert fald pushet op, og nu tænker jeg lige, at jeg hælder noget varmt vand i. Og så tager jeg mig et fodbad. Hej venner, fodbadet står lige her. Og jeg tænker faktisk bare lige, at jeg vil ploppe de her i. Jeg har vist faktisk en for min julekalender. Putte her i, som ligger over i make-up-skuffen bag mig. Derovre så. Nu har jeg lige fået den her åbne. Jeg tror faktisk, det her det var et sæt, min kæreste gav mig i dag. Min kæreste gav mig min fødselsdagsgave. Så det var egentlig meget lækkert, at... det er egentlig meget lækkert, at han... Jeg har stadig ikke brugt det endnu, og så er det sjovt, at jeg bruger det i dag, hvor jeg ikke har nogen dag, så... Han har egentlig holdt mig ud i 6 måneder, det er et... Jeg ved godt, jeg nævner det meget i den her video, men jeg synes faktisk, det er forbløffende. Jeg er overrasket, for jeg fandme ikke nemmer den sådan, så... Så ligger den så der og hygger. Og så sidder jeg og tænker, at nu har jeg smidt fødderne i, så nu vil jeg sidde med det og hygge mig, imens jeg stadig ser noget YouTube-video. Men vi kan lige se og spørge min kære kæreste, hvad han laver. Så fik jeg lagt den, og den skal sidde på i 15 minutter. Så det tænker jeg, at jeg gør, og derefter vil jeg lige sidde og slappe af med noget mere make-up. Og så vil jeg egentlig gøre mig også klar til senere, jeg skal på udgang, og det virker til, at det er solvejr, så jeg tænker også at tage solbriller på. Ja, og klokken den er 13.16, og jeg har lagt en video her i dag. Her i dag, hvor at en lørdag med mig. Bare som en hyggevideo, så jeg lige sådan redigeret en video, hvor jeg egentlig lader jeg bestemme min dag. Og den er egentlig kommet op, når I ser denne her, så jeg tænker, at jeg linker den sidst i beskrivelsen, hvis du ikke har set den endnu. Så det synes jeg, du skulle gøre. Jeg synes i hvert fald, den var hyggelig at lave. Så ja, men kæresten, han er lige ude at gå sin sædvanlige gåtur, og jeg er lige snakket lidt med ham.
Men han er på vej ud for at gå en tur og spurgte, hvad jeg lavede, og jeg lavede en af det, at jeg var i havde lavet mig et fodbold. Så ja, det er i hvert fald lige en opdatering nu, og så må vi se. Åh, fedt. Jeg skal måske lave en video om, kan jeg se. Åh, fedt. Nå, det må jeg lige undersøge, imens de minutter her går. Og det gik, der var mange pump på vejen, der var både vejarbejde og alt muligt, køen var rigtig lang, og jeg havde glemt at tage indløbskurv, så det jeg stod med var pisse tungt til sidst, ja, og jeg skal være med her 16:31, og hvad jeg lige har set inden jeg startede det her, så klokken 16:20, så hvis jeg er heldig, så når jeg lige på kanten. Nå venner, jeg fik været på udgang, men Sisse så til mig var på vej hjem. Så ja. Og nu skal jeg møde her kl. 19. Så ja, og så må vi ellers se, hvad resten af den her 17. februar med mig handler om. Så vil jeg altså rense mit ansigt, inden at jeg spænder på arbejde her i 30. Kæft, har jeg ondt i min hals. Men det giver god mening, når jeg har været syg for ikke så længe siden, så fedest for det. Jeg har lige været over at tage det meste af i fingrene af det her, så jeg lige kan rette den gang, så ja. Jeg ligger sjældent makeup, når jeg skal på arbejde. Det er kun, hvis jeg skal have noget møde midt på dagen eller sådan noget. Men jeg plejer faktisk bare lige at sætte min bryn med dem her. Med den her, så. Men jeg gør jeg faktisk ikke, og så en gang med bare lidt mascara. Det er, hvad jeg føler for på selve morgenen. Så fik jeg lige hvad du hente min ørering ud på badeværelset.
Men nu tænker jeg lige, at jeg vil pakke mine ting, så jeg kan komme i arbejde. Tænker jeg lige, at jeg henter. Hvad tager vi? Vi tager en brødpulme med og en iced tea med på arbejde i dag, så må det ikke det går. Nå venner, jeg var afsted på arbejde. Da jeg kom derover, var der det ene sted, var der lukket. Så de var rykket ned på landbrug, fordi at vores landbrug og vores snekker skal lukke. Og så skal vi ned på landbrug være, og da jeg kom derned, kunne vi ikke få fat i dem, og ja, der var mange ting, der var galt. Så nu har jeg valgt at tage en hjemmedag. Jeg har været afsted, men er kommet hjem igen. Meningen var, at jeg skulle på arbejde, men det kom jeg ikke. Der blev nogle ting i problemer hernede, som gjorde jeg, så var der, men kom hurtigt hjem igen. Men nu vil jeg slappe af med familien fra Bryggen og tage mig en kop te i pausekoppen. Det tænker jeg i hvert fald er planen indtil videre. Og så skal jeg nok huske at opdatere jer. Jeg har også lige en YouTube-video, jeg skal redigere. Så let's go. Tænker jeg bare, at jeg sætter mig til at se familien fra Bryggen. Sæson 11, afsnit 13, hvor Linse holder fødselsdag, og det vil jeg gøre. Imens jeg drikker min nata se. Hey venner, så fik jeg lagt og set familien fra Bryggen. Og nu tænker jeg lige, at jeg tager mig en lur, fordi jeg er fucking træt, så jeg opdaterer jer lige, når jeg vågner. Hey venner, så fik jeg sovet og hoppet i noget andet tøj. Jeg vil ikke høre meget noget musik og slappe af med det, tænker jeg. Og så fik jeg faktisk lidt en gave her til morgen. Jeg fik ud til badeværelset det her. Og så fik jeg det her. Så det skal jeg også have sat på et tidspunkt, men nu vil jeg ligge og høre mig noget musik. Og så ved jeg ikke, hvad resten af den her dag den bringer. Jeg faldt virkelig i søvn, og jeg satte vasketøj over, så... Hey venner, så blev jeg egentlig færdig med mit badeværelse, og nu ligger jeg og ser en video, som Laura Luna, jeg kan ikke huske rigtigt, hvad hun hedder, L-U-C-C-A, Lusa på loftet. Undskyld, hvis jeg ikke siger hendes navn korrekt. Men hun uploadede den for 3 timer siden, så den vil jeg egentlig lige ligge og se. Og slap lidt af, og nu er klokken 22:31, så nu ved jeg, at der ikke kommer til at ske mere, som jeg også. Og nu ved jeg det.